knæk på midten. Tic-tac i kæften, mærker på en tøs på 19. Ude af fokus, hvor skal jeg se hen? Snakkes på flipsiden, eller hvad siger du til den? Fiffer, fiv, en halv stor femmer. Lapdance på en halv stor bimmer. Kvinder, der vil brære den som en trimmer. Med et fjæs fuld i glimmer, masser spytter uden hænder. Bitches, hos, heifers, frækker dig. Typen, der snupper det glas, som jeg rækker dig. Altid strider med røv, når de strækker sig. Du er ikke med det lige, hvad om du pakker dig? Inkarneret player banger. I kan kysse, hvor min kakis hænger. Og giv den fuld ad, når du tærer dig. Bare så du ved, whisky'eren, de charmerer mig. Lad nu være, tag dig af det, ellers se, ikke? Jeg ved jo, du ved, du kan tage det, ikke? Så fuck det pis. For der er for mange, der snakker lort, men kan de fuck med dit? Fuck dig, bitch! Det tror jeg heller ikke. Lad nu være, tag dig af det, ellers se, ikke? Jeg ved jo, du ved, du kan tage det, ikke? Så fuck det pis. For der er for mange, der snakker lort, men kan de fuck med dit? Fuck dig, bitch! Det tror jeg heller ikke. En gren, Aarhus V, den er uartig. Gør jeg kaster dop, så gør min tilstand farlig. En pimp som SLP, for ingenting er gratis. Rykker ren for flasken, så I sparer is. Slæder, øser de fælge, du sidder på. De 20 tommer kron, du forhåbentlig rider på. Når de ses, er det du glider så. Pisse din fugbus, når du får din skider på. Eller flasken, spritteren, rød øjne, næseblod i masken. Sædler du må flip nogen, få hende til at strippe zone. Bestil flasker i baren, eller rip nogen. Inkarneret player banger. I kan kysse, hvor min kakis hænger. Og giv den fuld ad, når du tærer dig. Bare så du ved, whisky'eren, de charmerer mig. Lad nu være, tag dig af det, ellers se, ikke? Jeg ved jo, du ved, du kan tage det, ikke? Så fuck det pis. For der er for mange, der snakker lort, men kan de fuck med dit? Fuck dig, bitch! Det tror jeg heller ikke. Lad nu være, tag dig af det, ellers se, ikke? Jeg ved jo, du ved, du kan tage det, ikke? Så fuck det pis. For der er for mange, der snakker lort, men kan de fuck med dit? Fuck dig, bitch! Det tror jeg heller ikke. Der vil altid være ild i. I burde vide, jeg uforbederlig. Så længe jeg eksisterer, til jeg ikke mere, vil der altid være ild i. I burde vide, jeg uforbederlig. Så længe jeg eksisterer, til jeg ikke mere, vil jeg altid være inkarneret player banger. I kan kysse, hvor min kakis hænger. Og giv den fuld ad, når du tærer dig. Bare så du ved, whisky'eren, de charmerer mig. Lad nu være, tag dig af det, ellers se, ikke? Jeg ved jo, du ved, du kan tage det, ikke? Så fuck det pis. For der er for mange, der snakker lort, men kan de fuck med dit? Fuck dig, bitch! Det tror jeg heller ikke. Lad nu være, tag dig af det, ellers se, ikke? Jeg ved jo, du ved, du kan tage det, ikke? Så fuck det pis. For der er for mange, der snakker lort, men kan de fuck med dit? Fuck dig, bitch! Det tror jeg heller ikke. Lad nu være, tag dig af det, ellers se, ikke? Jeg ved jo, du ved, du kan tage det, ikke? Så fuck det pis. For der er for mange, der snakker lort, men kan de fuck med dit?